bunke som hav og bølger kan drage. Uroen kalder længslerne frem. Den der vil sejle lever med savnet, lidt mellem havet og sømandens hjem. Blændende hav glitrer som rav. En stille dag du sømanden gav. Lyser og klang, bølgerne sang. Hør de endnu en gang. Den kan du sejle. Og så der vi. Var det ikke lort? Vinden er mod på den ensomme vand. Storm fuld af røg, glitter som røg. Søvnløs er netop du sømanden gang. Dyre og grøn, bølgerne sang. Hør det endnu en gang. Jeg har det, jeg kan huske det. Sømmen står op og svinder i farve. Hele hvidt hav og skuerne skur. Sømmen sejler mod horisonten. Føler sig fri, som du bør. Skinnen er hård, glitrer som rav. Vindstille dag, du sømmen gav. Blætter og klang, bølgerne sang. Thank you.
Vi skal lige... Hvor er de cirkler hen i spil? Er de større? Godt at anker oppe i. Ja, hvis er bilen? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvem der er. Hvis er bilen? Ja, vi kører med dig heroppe, hva'? Ja, så kører bilen, ja. Yes. Thank you.
Jeg har sagt, det er rust stol. Ja, det er. Sådan igen. Ja, det synes jeg. Nå, han er så gavnlig. Jamen, goddag, Hansen. Og velkommen. Fæld. Den svarer ikke igen. Det er rigtigt. Så er din tur. Han tør ikke. Nej, jeg skulle lige til og sådan, og lige... Det er lidt træls af ham, jordbemanden, han ikke er her. Jamen, der er ikke sæson nu. Nej, hvor er han så henne? Han kørte. Han er nok travlt med noget. Jeg kan stille hjem. Så god og det er også meningen. Ja, det er sgu ikke altid. Det er også mange år, jo.
Jeg kunne godt nok se, at de virker som om, at det var mange for den bier. Ja, det er godt, det går med. Ja, det kan vi se. Det er Nej, det er mig, der var inde. Nej, vi skal nok sætte dem. Det vil vi gøre. Ja, dem der, så de færger, som det er en spæder, om de gør en, eller om de har købt dem direkte. Det var for længe. Det er hårdt, han er blevet for meget, når han kom med. Ja, han kan komme op. Det mener han ikke, hvad jeg siger. Det er jo lærlig, jeg har også glemt lidt. Og så blev det lidt indviklet. Hvis man ikke rigtig kan få de rigtige. Og sådan er historien, at der mange, der glemmer. Altså, de laver lidt om på historien, som de er. Og det har jeg også, og så lige pludselig, så er de tre ruller under. Og så er en, der står og råber, at man skal være skov, det skal graves ned, Og man kan jo ikke stoppe dem. Det kan jo ikke lade sig gøre. Og derfor, den tredje rulle, har vi ikke med ned i dag. Og det var for at prøve, som det var. Og i dag, der lykkedes det. Meget fint. Det var meget rose. Ham, der stod bag, med den bagerste rulle. Fordi... Vi er også mange om det nu. Jamen, det er jo ikke nødvendigt, for det er Færing og mig. Færing, han er så lidt søkyndig. Så vi kunne skubbe den. Det kan lade sig gøre. Der er ingen problem i det. Men jeg glæder mig sådan set til, at vi kommer i gang. Til foråret igen. Nu skal vi så have motoren til ned på hovedreparation. OC, ja. Nej, det er jo et spørgsmål om ryg. Altså, nu har jeg jo ikke sådan fået hovedreparation ned på OC. Der reparerer vi tingene. Men det kan da godt være, at jeg heller ikke for alt skal have sagt det ned. Men sådan var jeg nu før i tiden. Ja. Og det siger så tak. Så vi ikke, hvordan det kunne jo godt være, at vi skulle have lavet lidt. Men det må vi se på i vinterens løb, fordi jeg kan jo se, at flag nord, der var jo sådan noget brosyre dernede, hvor man kan se, hvad der foregår op langs kysten. Og jeg synes ikke, man skal være bagefter i Lønstrup. Jeg synes, man skal gå noget ved i vinter, hvordan man får billedknud til at fungere fremover. Nej, det er også træk.